AC4 beslagsskrue, den kommer selvfølgelig i vores velkendte dobbeltkassettede kasser her, som er utrolig stabile. Den største fordel efter min mening er også, at vores skruer her, de kommer med RV-kav. Det vil sige, at vi har en konisk bit. Når vi så monterer selve skruen i bitten her, jamen så hænger den fast. Det vil sige, den falder ikke bare sådan ud. Så vi har styr på skruen, så når vi skal montere beslag, jamen så er det egentlig bare op med den her, og så er det i med skruen. Og så sætter det der. Skruen har selvfølgelig også et specialudviklet hoved, der gør, at der er perfekt pasform i beslaget. Den har nede i spidsen, der har den modsat fræseribber, der gør, at træet det ikke flækker. Og så har den jo vores asymmetriske vind, som er hurtig iskruning, men har utrolig stærke udtræksværdier. Selve værdierne kan man finde på vores Würth Anker beregningsapp, som man kan hente til telefonen. Vi kan lige se den herover. Nu er det en asyskrue, så vi vælger asyskruen. Så vælger vi beslagsskruen. Så vælger vi længden på skruen. Og så har vi allerede udtræksværdierne. Nu står der 2,13 kN, det vil sige, at den kan have 213 kg på én skrue. Og så kan vi selvfølgelig også se ETA-godkendelsen derinde.